Jeg fik en blodprop, gik i seng og vågnede op i en hospitalseng. Der var ikke noget at gøre. Altså, de blev ved med at forklare mig, og de forklarede, at hjertet var varigt skadet, og jeg blev aldrig rask. Og jeg kunne ikke helbredes, og de kunne give mig noget medicin, der var livsforlængende. Det var en hård besked at få. Min hjerne kunne slet ikke rumme det, og den ville ikke rumme det. Man får en form for selvmedlidenhed. Hvorfor mig? Hvorfor ikke naboen? Ikke? Hvorfor blev jeg ramt på den hårde måde? Jeg ved af erfaring, at når du bliver ramt af alvorlig sygdom, så får du automatisk en depression. Og det er en af de ting, at der ikke ret mange mennesker, det vil tale om. Fordi det er ligesom et tabu, og det rører man ikke ved. Men du er nødt til at acceptere, at sådan er det. Fordi det er alvorligt. Jeg er ikke færdig med at lave det, jeg gerne vil. Og samtidig så får du også den fornemmelse af, hvordan kommer jeg videre herfra? Det er mine lykkepiller, fordi der er ikke en dag, uden de laver et eller andet vanvittigt, hvor du begynder at grine. Du skal ikke spise brillerne, vel? Og den latter, den er sund. Min første hund, Uffe, redde mit liv. Og da jeg ikke havde ham mere, der sagde jeg, nej, jeg kan ikke byde en hund det liv, jeg har. Og der kunne man begynde at se, hvordan min pumpefunktion fik det dårligere, fordi jeg kom jo ikke ud at røre mig. Og min psykiske tilstand blev dårligere, så det bed sig selv i hagen. Og det øjeblik, jeg fik hunden, der begyndte jeg at leve op, fordi nu var jeg jo nødt til at skulle det. Anja og Victor er faktisk dem, der er med til at gøre, at jeg har mit humør. Altså hvis du går, du har altid kontakt til andre mennesker. Jeg har altid mødt mennesker, der har fortalt mig historier. Og det stopper jo ved, at jeg ikke kunne komme ud. Nu når jeg tager hundene og går en tur og sætter mig på en bænk, så kommer folk helt automatisk begynder at snakke med hundene. Jeg tror, at de er medårsag til, at jeg lever, så det betyder alt.